den er i gang. Ja, var det i gang? Du skal... Vent lidt. Jo, den er i gang. Det kan være så fint, hvis jeg ikke gjorde det. Det er Simon. Og lige om lidt vil han hoppe over bækken, som er så bred. Ja, og det er så Simon i en meget komisk situation. Så, er du klar, Simon? Ja. Okay. Hey, ikke ind i kameraet. Emma! Flyt dig! Du står i filmzonen. Wow! Wow, hvor er det flot. Se lige, hvor bred den er. Det var Sofias. Vi kan jo se, om det kan tåle vand, Simon. Og Emma! Og jeg slutter nu. Bare vent. Nej, vent lidt. Mobilen skal også opleve det. Men altså lidt vand. Det gør jeg ikke. 1, 2, 3. Vent lidt. Ej, jeg tror også ikke, jeg hopper over her. Så. Hvis min mobil kommer over til at drikke. Okay, er I klar? Så giv mig den først, så giv mig den. Nej, men jeg taber den ikke. Jeg hopper over et andet sted. Okay, ja, okay, jeg hopper. Jeg kan også omkring.